det her min far med. Det var. Vi skal lave en challenge med Warheads Extreme Sour. Meget sur bolse. Ja, jeg er forsøgskanin, og jeg er med, fordi min datter siger, at Du skal. ja, også det er så, fordi du siger, at jeg kan blive rig og berømt, så jeg kan blive et YouTube-fænomen, og det vil jeg gerne være. Ja, det tror jeg, du kan på en video. Det var ærgerligt. Hvis man spytter ned i den her skål, så er man tabt. Og vinderen får den her smoothie, som jeg har drukket i. Ej, det gør jeg ikke. Vi har valgt den her smag med lemon. Ja, jeg glæder mig. Det tror jeg ikke, du gør. Jo, lad os så se. Nå, okay. Nå. Er det nu? Ja. Det er mine 4. Så jeg får 2 stykker. Jeg tror, jeg tager den på trappen. Er du klar? 1, 2, 4. Og den er sur. Bare stik ned. Jeg føler mig ligesom... Nej, det taber skålen. Ja, det er jo derfor, du skal spytte i den. Jeg føler mig ligesom Bubber. Sammen med Chili Claus. Den er super skæg. Ja. Den minder om din mor. Nej, det bliver bedre og bedre. Ja. Og nu er det så slemt mere. Endnu et stykke godt. Ej, for helvede. Tænk, hvis jeg spytter den ud, så skulle jeg også drikke den der smoothie. Det skal du, hvis du vinder. Nej, det er snydt, man kan ikke bare lade det op. Du spytter i saberskålen? Nej, Jo. det ligger på jorden. Du er enig om, der ligger et halvt bolde. Nå, okay. Hun er snydt. Men så er det dig, der får den her. Hvorfor? Fordi det var vinder. Nå, det var vinder. Ja, jeg skal nok drikke den. Fedt. Jamen, den er meget sur i starten, men nu synes jeg ikke, det er så slemt mere. Nu smager det bare smager. Jeg har tabt, siger du. Warheads Extreme Sour. Ja. 50 kroner. Bare gå ned og køb det. Brug alle jeres lommepenge. Ja, men altså. 50 kroner for 5 bolser. Der var altså 8, far. 8? Nå, Ja. så er det jo en god forretning. Jeg synes du ikke. Jo. Altså det er fordi, jeg fik en ny smag i den anden pakke, som lige kostede 50 kroner hver. Ja. Men hvad så? Nu skal vi se dig. Drik hele den her. Nå, jeg skal lige have en bolser. Må jeg så godt spille bolser ud? Ja. Jeg har tabt alligevel. Ja, det er Frejas hjemmelavede smoothie. Det kan du slet ikke finde ud af. Jeg dabber forkert, siger min datter. Det smager meget godt. Fint nok. Det er bedre end bolser. Og så er det billigere. Hvad er det? Når man skulle købe så mange ting til den? Brugte vi ikke 130 kroner på det? Også fordi du skulle købe det så ikke sådan noget. Det er okay. Kan du ikke? Jamen, skål i smoothie's. Og tak for den gang. Jeg er så rig og berømt nu. Måske. Det sker vi først i morgen. Nu er jeg et YouTube-fænomen. Ja, det var en god idé, det der. Tak fordi I så med. See ya.